Ja, det startede med en drøm. I 1981, jeg var 27 år. Jeg kan næsten bedst beskrive det, som hvis man forestiller sig, at jeg kunne stå, eller en dykker, der svømmer rundt nede under isgodserne i Antarktis, og så kommer der en stime krill. Det er bare ikke krill, det er sædceller. Det er jo tydeligvis sædceller. Og det var i farver. Det var jo ikke sådan en helt normal drøm. Slinter ned ad Vestergade. Der var jo ikke så mange penge til annoncering efter donorer, så det foregik på jernhesten, og så med nogle hjemmelavede plakater, så nogle gule plakater, som jeg klistrede op rundt omkring i byen. Så på et tidspunkt så var jeg her på Statsbiblioteket, som det hed dengang, og der spurgte jeg sådan lidt tilfældigt bibliotekaren, om der var noget litteratur om frossensæd. Og jeg vidste ikke, hvad det var, jeg satte i gang. Og så begyndte jeg at læse. Og kan ikke forklare, hvad der skete, men jeg blev fuldstændig begejstret. Det var om fertilitet og infertilitet og kryobiologi. Jeg studerede økonomi om dagen, og så om natten, typisk indtil klokken 4 om morgenen. Jeg sad begravet i bøger. Ja, og her er det gamle mikroskop. Det var en gave, en konfirmationsgave fra mine forældre. Det kan forstørre 100, 200 og 300 gange. Og der kunne jeg så studere min egen tid. Ja, det var lidt primitivt, men det fungerede. Det var starten. Men så var der altså den dag, hvor han så kom og sagde, at nu havde han drømt, hvad han skulle lave. Han skulle lave en sædbank. Og altså, sådan som jeg kendte ham, så var jeg ikke spor forbavset over, at han kunne komme med sådan en vild idé. Men jeg kan da godt huske min mors blik. Det var noget, et sted mellem bekymring og forfærdelse. Da var jeg kommet så langt i mit lægestudium, at jeg skulle i det, man kalder klinik. Så der var der så en aften, hvor jeg sad i skadestuen i Randers, og så kom der TV-avis. Efter at han havde oplæst sådan de mere alvorlige nyheder, så kunne man godt se, at hans ansigt, han kunne næsten ikke holde sig i grin. Han sagde det ikke med ord, men hele hans ansigtsmimik, den sagde mere end tydeligt, at nu skulle vi godt nok høre en tosset historie. At der var en virkelig skør kugle, som havde fundet på, at han ville lave en sædbank. Og alle omkring mig, de skreg af grin, og jeg sad der og tænkte, det er min bror, jeg siger ikke noget. Landets første sædbank åbnede i dag i Aarhus. Og de første indskydere har allerede deponeret et lille brunt glas med sæd, der skal nedfryses og måske bruges senere til at lave børn af. Jeg kan huske, det var så fjollet, at jeg kunne ikke engang finde ud af at stave til donor til at starte med. Jeg troede, det var noget med donere, så det var med et E i stedet for et O. Altså vi var helt dernede, hvor det her det var så langt væk fra den virkelighed, jeg kendte til. Det var herinde. Det er jo det rum her. 9 kvadratmeter. Det var godest. Det ser lidt forfaldende ud, men det. Det var godest, ja. Whatever you do, do it properly. Det bed sig lidt fast. Man kan, hvad man vil. Og det har jeg også hæftet mig ved. Og det er jo rigtigt. Man kan, hvad man vil, hvis man vil. Jeg var de sorte for, helt klart. Jeg gjorde alting forkert og fik skæld ud. Altså man siger, det der ikke slår dig ihjel. Det har også hærdet. Altså jeg var meget begejstret for arkeologi, da jeg var ung. Jeg har også været på Kunstakademiet, og jeg har været tømrer, og jeg har været gartner, og murer og chauffør, og jeg kunne ikke finde ud af, hvad jeg skulle være. Jeg har også været sømand på et skib. Men på mange områder
har jeg været begejstret for de mennesker, som har gjort en forskel, altså trods ud af gråheden og forfulgt nogle ting i deres liv, altså uanset om det er politik eller i kunst eller religion. Det at tage en vinge på ryggen, og så på en kommando bare løber på skridt ud over en meget stejl bakke, og så pludselig hænger i luften. Det er fuldstændig som, når man er i en drøm om at flyve. Sådan er det at flyve drage. Jeg kan meget fint flyve ud her. Kan vi prøve at demonstrere det her? Det sker ikke noget med det. Når Ole går i gang med noget, så er han altså grundig. Meget grundig. Og har man en drøm, så kører man videre. Det lader man sig ikke ryste af nogen ting. Det er vel en af de der ting, som fascinerede mig ved Ole allerede fra starten. At han grinede bare det hele, og så var han jo seriøs nok til at gennemføre det og komme til ende. Både i hans selvfølgelig dragflyvning der, og bare starte ud på et højt sted og lande med fødderne på jorden, og i hans samme overført betydning starte sin virksomhed også fra en drøm, og til at han har realiseret den. Det er her på Vesterport, hvor jeg startede. Vi havde et forholdsvis stort kontor, hvor Ole sad i den ene ende, og jeg sad hen i den anden ende. Jeg sad også ved siden af Brixen. Det vil så sige, når der var donorundersøgelser, så måtte jeg jo så desværre ikke være med. Så måtte jeg gå ud af kontoret. Tiden dengang var i 1980'erne og 90'erne var jo noget anderledes i dag. Altså, der var infertilitet, altså man talte kun om det blandt heteroseksuelle par. Og der var forskellige løsninger på det, men man var ikke ret effektiv i behandlingerne. Altså, det var meget sørgelige resultater. Og så kom den her lov i 1997. Loven om kunstig befrugtning trådte i kraft den 1. oktober sidste år. Den fastslår, at kun kvinder, der lever i et ægteskabslignende forhold med en mand, kan tilbydes kunstig befrugtning. Det er imod lovens intentioner, at enlige og lesbiske så kunne benytte det. Og det var ikke det, der var meningen, fordi da vi lavede loven, der ville vi sikre os, at de fleste børn voksede op med en far og en mor. Det synes jeg var forkert dengang. Lesbiske og enlige, de skal også have adgang til lægelig behandling, eller i hvert fald ordentlig klinisk behandling. De skal ikke være tvunget ud på det grå marked. Hele Europa er også strikket sådan sammen, at lovgivningen er meget forskellig. Så for at vi kan agere på alle de markeder, så bruger vi meget tid på at finde ud af, hvordan er lovgivningen i Holland, hvordan er den i Frankrig, hvordan er den i USA, Canada. Og det er der ikke, hvad skal man sige, det er ikke ens rundt omkring i verden. Det, der er sket, det er, at det er væltet ned om øren på os, ligesom bladene om efteråret med regler. Altså eksempelvis i nogle lande må donor ikke være anonym, i andre lande skal donor være anonym, og det giver jo et værre råderi. Og i nogle lande skal donor testes for noget, og i andre lande for nogle andre, og forskellige dokumenter og... Så det er blevet vanskeligt. Altså, det ville ikke kunne lade sig gøre at lave en sædebank i dag på så primitive vilkår, som det egentlig var. All right, Anne, thank you very much. Now to a decision by the world's largest sperm bank. Una banca dello sperma considerata leader nell'esportazione a livello europeo e mondiale. In der dänischen Studentenstadt Aarhus. Denmark-based Cryos, the largest sperm bank in the world. Tilbage til da jeg startede, der havde Ole allerede en kraftig idé om, hvordan han skulle ud og hvad skal man sige, erobre verdensherredømmet på fertilitetsbehandling. Noget af det sværeste at overføre, det er kultur. Og det ville absolut hvad skal man sige, være problematisk for Cryos, hvis vi ikke ligesom havde holdt fast i de værdier, som Oles visioner egentlig repræsenterer. Den der er også ny. Vi lavede i sin tid noget, der hed Brofirebanden. Der overtog vi hele ledelsen. Det var et kammeratskab, der har holdt her i 15 år. At hjælpe folk med at få deres ønskebarn. Det er jo sådan set et meget godt formål. Og det har lykkedes et par gange. Et sted mellem 70 og 100.000 børn er der hidtil kommet ud af det. Det er ret flot. Det er jeg faktisk stolt over. Og jeg har været så taknemmelig for de breve, som folk har skrevet til firmaet eller til mig. Tak for det største,
i livet. Tak for vores tre dejlige børn. Det er altså stort. Så kommer der vand ud af øjnene. Det kan jeg ikke lade være med, fordi det er så stort. Og der er jo masser at tage fat på, for der er jo millioner af mennesker derude, som stadigvæk skal have børn og ikke kan få børn af den ene eller anden grund.